Mit navn er Henrik Lesli. Jeg er grundlægger af Digidi sammen med Jens Rud. Vi grundlagde Digidi i 2003 og kaldte det De Kreatives Uafhængige Andelsselskab. Hele ideen med Digidi er at sikre, at de kreative får så stor en andel af lagkagen som muligt. Når man udgiver fysiske CD'er, så får de kreative, altså dem, der har skabt den egentlige værdi i produktionen, om det så er en film eller om det er musikværker, de får typisk 10-15%, hvis det går godt. Og hvis alle CD'erne bliver solgt. Med digital distribution, altså salg af musik via internet, kan man tilbyde helt op til 80-90%, nogle gange 70%, alt efter hvor musikken bliver solgt. Der er rigtig meget høj kvalitet musik hernede, der er rigtig mange rigtig gode musikere hernede, men de har ikke haft mulighed for at sælge deres musik uden for Ghana. Det er simpelthen for dyrt i transport at sælge CD'er. Det vi er nede at gøre og har kæmpe opbakning til, det er at levere et digitalt distributionssystem, som er direkte hernede fra Ghana, kan lægge musik til salg på verdensmarkedet og få 60 kroner tilbage igen for salg via iTunes for eksempel. Og 60 kroner hernede, det må man ikke glemme, det udgør en rigtig pæn dagsløn. Specielt i betragtning af, at man faktisk ikke skal foretage sig noget for at tjene penge, når musikken først ligger til salg.